Hej Jan. Hej. Hvordan går det mine eller vores 42.000 græskar? Ja, det går meget godt her, hvor vi står nu. Det er så altså rigtig flot. Det ser godt ud, ikke? Jo. Det ser så fedt ud det her. I kan jo godt se at alle støvet. Det er jo tørt som bare pokker, men de trives rigtig godt. Der er nogle steder, hvor de ikke er så store endnu. De skal nok komme. De skal nok komme. Ja. Ah, det er godt. Jamen, vi skal jo bruge et par stykker til de smagekasser. Ja, bare lige par. 42.000, det er helt vildt. 42.000? Ja, det er ret vildt. Jo, men, og det er jo halvdelen grønne og halvdelen orange. Ja. Det er vi enige om, ikke? Ja, jo. Og det var heldigt. Okay. normalt så ville de jo måske faktisk have dækket fuldstændig, så vi slet ikke kunne gå her næsten. Okay. På det her tidspunkt, ja. hvis der var kommet det regn, der plejer, ja. Ikke? Ja. Men lige nu, der står de og samler kræfter, og så når der kommer regn, så eksploderer det fuldstændig. Ja. Så bliver det et stort grønt hav af blade, og så kommer alle de her fine gule blomster op imellem. Jamen, der er jo allerede lidt, kan man sige, der. Altså, jeg synes, det er virkelig smukt at kigge herned. Ikke? Virkelig flot. Og man kan se det første, sådan at være blevet dalt ud her. Ja, der var et lille græskar der, ja, faktisk. Det. Og de her flotte, flotte blomster. Ja. Det er det. Jan, hvad er din sådan yndlingsting med græskar? Altså, du skal altså jeg kan jo faktisk rigtig godt lide sådan en helt traditionel græskarsuppe, eller ikke traditionel. Den kan jo spices og pimpes på alle mulige måder, men en græskarsuppe kan jo smage sindssygt godt. Ja. Især hvis den har lidt skarphed, noget chili og... Fedt. Hvad er der? Passer de bare sig selv? Vi skal ikke gøre noget, tænker jeg. Altså, vi har jo kørt og renset med sådan nogle maskiner her, nogle radrenser. Men der står jo stadigvæk noget ukrudt rundt omkring. Altså... Herovre kan I se, der står sådan en stor, flot melle, sådan en hvidmelet gåsefod. Ikke? Den, den er altså klar med en 20.000-40.000 spiredygtige frø her, som kan lave rigtig meget ballade til næste års kornmark. Ja. Så dem kunne jeg da godt tænke mig, at I lige kunne hjælpe mig lidt med. Okay, ja. Så står der jo også lidt tisler og lidt... Tisler, dem lidt, tager du. Lidt græs rundt der, omkring, ikke? Dem, det kan... Ja. Du er sådan en stærke, hård hud på hænderne typen. Ja. Nu går vi bare i gang. Ja, det er fint. Der står en tissel der. Så tager jeg de her. De er også, der er mange flere af dem. De svære. De skal jo have rødderne med op, ikke? Ja. Der er også en tissel der. Mikke, der er en tissel. Ja, sådan. Det er godt. Der er også en tissel her under den her. Jeg tror også, at Mikke, der er også en tissel her, Mikke. Mikke? Gorm, kan du huske, at jeg sendte dig ud på gardneriet med de her græskarfrø? Ja. Så er cirka halvvejs med græskarne til smagekassen. Men jeg har allerede været ret dygtig, altså jeg har plantet to hele rækker her bag mig. Jeg sidder og putter græskarkerner ned i de her jordpotter. Og der er det faktisk vigtigt, at den der spids, hvor spiren kommer op, den skal være øverst. Så skal man trykke dem ned i det her mudder, faktisk. Og så skal de have sand på. Det har jeg hentet med spand nedover her. Så skal de have sand over for at holde på fugten. Og så skal de under det hvide plastik her bag mig. Og så skal det stå 3-4 dage her på gardneriet. Så spirer de op af sandet. Og så skal de lige stå 3-4 dage mere. Og spire færdig uden plastik på. Og så kommer de ud til vores ven ude i Søris. Og bliver plantet ud på marken. Og bliver så store, flotte, fantastiske græskar. Som vi skal bruge i smagekassen. Men ja, jeg mangler så 22.000 endnu. Ja, det var noget specielt med, at spidsen skulle være, altså den tynde der, den skulle være opad og sådan nogle ting, så den spirede rigtigt og sådan noget. Ned i de der små potter. Ja. Men hvorfor skulle jeg egentlig det? Fordi kunne du ikke bare plante dem ned i jorden her? Altså, man kan faktisk godt så dem direkte i jorden. Ja. Men hvis det nu havde været en våd og kold sommer, som det så ikke blev, så var der nok slet ikke kommet nogen græskar andet end på størrelse med tennisbolde. Nå, okay. Fordi græskar kan rigtig godt lide meget varme. Ja. Og derfor så hjælper vi dem på vej ved at få dem gjort lidt større, lidt hurtigt i drivhus. Ja. Så vi hentede dem i drivhuset, da de var sådan nogle planter på den her størrelse.
Og så kørte vi ud med en plantemaskine, så sidder der to mand på en maskine, og dumper dem ned, så sidder de ligesom... Nå, håndkraft simpelthen. Yes. Yes. Og så kører der en traktor med en plantemaskine, som laver sådan nogle spor, man dumper planter ned i. Ja. Og så står de her med sådan knap en meters mellemrum, fint bagefter. Men, men inden vi gjorde det, så havde vi jo selvfølgelig lavet en rigtig fin mark her. Ja. Hvor hele jordforarbejdningen er rigtig vigtigt, hvis man skal have nogle gode, sunde planter. Det må jeg forstå. Altså jordforarbejdning, altså, du mener andet end bare lige at pløje, eller hvad man nu gør? Ja, altså man kan jo gøre rigtig mange forskellige ting. Ja. Og helt grundlæggende gælder det om at findele jorden, så rødderne har masser af luft. Okay. Men ikke gøre det så meget og så dybt, så alt vandet fordamper lynhurtigt. Okay. Så derfor så løsner vi helt dybt. Ja. Og så smuldrer vi jorden, og allerøverst, der smuldrer vi den rigtig tæt, sådan så det ligesom ligger sådan et lag ovenpå og stopper fordampningen. Altså, og hvis ikke vi havde gjort det, så havde der kun stået nogle små krøllede planter her i dag. Så I kan man sige, pakker ligesom vandet ind, altså, eller holder på en eller anden måde? Prøver at holde på vandet, så det er græskaren, der får glæde af det. Det er godt nok syret, at man kan det. Og så er det næste lille ting, vi går i gang med, når de har fået lidt størrelse. Det er jo at køre og rense imellem rækkerne med maskiner. Det hedder en radrenser, som renser imellem rækkerne med sådan nogle skær. Og det kan også være sådan nogle ruller, der trækker ligesom ukrudtet op. Mm. Og græskar er heldigvis en ret robust plante. Okay. Og derfor så kan man godt gå lidt tæt på rækkerne. Ja. Sådan så, jamen vi kan jo se... nu var du selv ude at trække lidt nælder op stadig. Her. Der står jo lidt, men det er jo kun i rækken. Ja, ja. Så imellem rækken er der ikke noget. Og det, der er vigtigt, man kunne sige, jamen, der kunne vel godt stå ukrudt imellem rækkerne. Men ukrudtet, det æder jo også vand. Jeg skulle lige til at sige, det trækker vel noget op. Ja, præcis. Og æder næringsstoffer. Ja. Så derfor har vi ikke lyst til at have... Nej, vi vil hellere have det inde i græskarrene. Lige præcis. Det vil være selv. Ja. Fedt. Og så, når græskarrene bliver... rigtig store her om nogle uger, og når de har fået noget dejlig regn, håber vi på, så breder de sig så meget, så de skygger alt andet ukrudt ud. Okay. Der vil jo komme en hel masse småt ukrudt ud mellem rækkerne, alle de frø, der ligger ikke er spiret. Ja. Men de der store blade, de skygger sådan, så det bliver ikke til, der bliver ikke til noget. Så vi behøver ikke tænke mere. Så det er sådan rimelig praktisk faktisk, så man først får noget størrelse på. Ikke? Ja. Og så skal vi faktisk ikke røre dem mere, før vi høster. Nej. Og det er jo noget, vi gør i efteråret. Ja. Når de har fået den rigtige størrelse og er modne. Hvis jeg nu hjælper med ukrudt nu, må jeg så ikke godt komme tilbage og hjælpe med at høste også? Det kunne være det er jo lidt det sjove. Det er jo at se det færdigt i græsken. Det er gevinsten. Ja. Er det rigtigt? Nu ved jeg godt, det er dig, der arbejder mest med det, men jeg tager gerne æren. Det gør du. Jan, så er jeg er saftsusme klar til at høste græskar nu, du. Fedt. Det er hernede, det foregår, men det kan godt være, at vi lige skal skifte den der spade ud med en kniv. Skal vi ikke grave dem op? Nej, vi er nøjes med at skære dem, ikke? Okay, fair nok. Så sætter jeg den altså herop. Au. Hej, Jan. Hej så. Ej, det har jeg altså glædet mig til det her. Ja. Men hvor er alle maskinerne? Altså sådan en majtærsk eller andet ting. Skal vi et eller andet til altså, at gøre det her med? Altså nu er det lige sådan, at det er jo en meget følsom, du skal behandle det ligesom en fersken nærmest, sådan et græskar her. Nej, det er sådan noget med hård hud, ikke? Og den kan tåle nogle bank. Nej. Ej. Vi skal skære dem med en kniv, vi skærer stokken af, og så skal vi lægge dem forsigtigt i bunkerne og forsigtigt op i kasserne. Okay. Fordi de er faktisk meget følsomme over for stød og slag. Ja. Og hvis man, altså, det kan jeg bare ikke forstå. Man plejer, når jeg får dem i supermarkedet, så er den hård skal, ikke? Og den ja, men når vi nu høster dem, så er skallen meget tynd. Okay. Du kan se her. Jeg kan faktisk se den. Okay. Men lige nu er de altså, ja, det kan jeg godt se, fuldstændig som et frisk æble eller en fersken, som du selv siger. Præcis. Ja. Og hvis ikke man undgår de her ting, så kan der gå svampe i, og så bliver det noget rigtig skidt. Ja, okay. Jeg skal nok være forsigtig, og det er ikke noget med maskiner. Det er håndkraft. Det er håndkraft. Ja, tak. Så maskinerne hedder Jan og Gorm i dag. Hvor mange kan egentlig lave med planter? Altså, jeg har lige haft en, hvor der var tre kæmpe store på.
sådan år som i år, der laver de røde Hokkaido rigtig mange. Ja. De laver nok en, to, tre stykker per plante. Og til gengæld er de grønne, de laver næsten ikke nogen, og de bliver så meget store i stedet for. Nå, okay. Ja, så meget smart det der med, at man skal af så højt op, som man ligesom har et håndtag. Ja, man gør det jo faktisk, fordi det er vigtigt, at den har noget stilk her, der kan tørre ind. Så når den ligger og tørrer på marken og hjemme i tørreriet, så lukker det helt sammen og tørrer helt ud. Og så kan vi knække det af til sidst, ja. Men så er vi sikre på, at der ikke går noget svamp ind. Ja, for det er jo ligesom et sår det her. Man kan godt se, at det er jo helt, det væsker jo faktisk. Lige præcis. Ikke som om det bløder, det hvor vi har skåret af. Ja. Så det vil vi jo gerne have lukket, så der kommer noget ind i græskarret. Ja, okay. Og du kan se, der er nogen, der måske har ligget lidt vådt her, hvor der er. Ja, den er lidt svampet, den der. Ja, og det er utrolig vigtigt, at den bliver helt tør nu. Ja. Fordi hvis vi bare lagde den ud i nogle kasser, og som endte ude i supermarkedet eller i en smagekasse, jamen så kunne den godt risikere at rådne her, ja, ned i selve frugten. Ja. Godt nok, så det skal simpelthen tørre, og så knækker I dem af bagefter. Ja. Vi skal have en stor bunke, ikke? Og der var jo noget med 21.000, ikke? Så er vi travlt. Jeg tror, vi er 20. Ja. Altså noget af det, jeg lægger mærke til, Jan, ikke, det er... Altså en ting, jeg lægger mærke til, der er masser af jord på, ikke? Ja. Og så er der det her, hvor... Altså er det der, hvor den har ligget, simpelthen? Ja. Altså er lidt gulere der, end den er orange, ikke? Jo. Man kan sige, at den er blevet solbrændt hele vejen rundt, undtagen lige der, hvor den ligger på jorden. Men... det er ikke noget, som det betyder ikke noget som helst. Nej. Det er bare skallen, der har en anden farve. Okay. Så man skal ikke være bange for, at den er dårlig, fordi den har gule plæster. Nej. De har alle sammen gule pletter. Ja. Og, men altså, det jord der, skal de jo ned og vaskes nu? Står vi i sådan et stort badekar og virkelig giver den med en skrubbørste eller andet? Nej, altså det er jo ikke ligesom nogle gulerødder, man kører ind igennem en stor vasketrummel, og så er de fine blanke, fordi det kan de slet ikke holde til. Nej. Så faktisk så tør vi det af med sådan en helt tør rug. Klud, som lige tager det værste jord af. Ja. Og det betyder, at der kan godt sidde lidt støv og lidt jordrester på, når man får det. Ja. Og så skal man jo bare sørge for at skylle dem grundigt, inden man begynder at bruge dem. Med opskriften. Ja. Okay. Og jeg kan altså faktisk godt lide, at man kan se, at det er vokset i jord, og ikke et eller andet vat. Så det handler altså bare om lige at få vasket det der, og så vaske dine hænder bagefter, ikke, når du går i gang med opskriften med de her fantastiske græskar. Men nu skal jeg altså høste nogle flere. Nu kan jeg mærke, nu er jeg travlt. Vi skal også plukke nogle grønne, Jan. Yes. Vi skal to slags i smagekassen. Og de grønne, de er altså virkelig blevet store i år. Nå, det er her. Man kan næsten ikke se dem. Nej, de gemmer sig lidt under bladene. Ja, det er nemmere at finde de orange. Men de er enormt flotte, ikke? De vejer virkelig meget. Og det er så den grønne Hokkaido. Ja. Den hedder også Hokkaido. Den hedder også Hokkaido. Ja. De er så flotte. De har sådan lidt nogle knopper her. Ja, der er, nogen, der, er nogen, der endda har rigtig den har mange. Det mere. Ja, det er sådan noget solskoldning. Ja, det er jo klart, når det har været så sindssygt varmt en sommer her i 2018, så kan jeg godt se. Men det er ikke, der er ikke noget galt med det, vel? Der sker ingenting ved det. Nej. Det er helt tørret ud, og okay. Det er ikke noget, der er farligt. Nej, nej. Så skal jeg altså ikke bekymre over, hvis det kommer med smagekassen her. Det er helt i meningen, det der. Det skal du ikke. Det kommer altså, når der er varm sommer. Ja. Ja. Så skulle jeg se meget tidligere, jeg var også krabserød. Ja, hvis du lige gider bære nogle af dem her over til det orange. Yes. Så har jeg lige en ting, jeg skal hente. Ja. Ikke? Sådan. Jan, du har græskar. Jeg har en smagekasse. Der skal pakkes nogle af dem der. Ja, 42.000. 42.000 græskar skal puttes i nogle kasser. Hvor mange af vi putter i hver kasse, siger jeg, hver? Vi tager tre af de røde og to af de grønne, fordi de er alle større. Ja. Jamen, det er jo bare gået i gang, tænker jeg. Du skal lige huske, der var noget med noget jord, der lige skulle børstes af. Yes, og det var med en tør klud. Ja, du kommer også nok til at bruge dit forestykke. Ja, okay, færdig. Okay, så det er simpelthen sådan her. Yes, men... vi ses om 42.000 græskar. Så opfører jeg så ordentligt med de opskrifter der, jeg skal gøre umage, ikke?